Lort, hvad siger du til mig? Siger du fattig? Tak for jer. Lort, gå din vej. Jeg miner. Lort, gå. Lort, gå. Gå, lort. Gå. Gå din vej. Gå. Næ. Gå din vej, lort. Nej. Jo, gå din vej. Jeg miner. Nej. Lort, lad nu være. Jeg miner. Nej. Jo, jeg gør. Nej. Jo, jeg gør så. Nej, du gør ikke. Hold, gå nu væk. Lort, gå din vej, jeg miner. Nej. Jo, jeg gør så. Nej, du gør ikke. Jo, jeg... Stop, lort. Lort, gå. Jeg siger det til en admin. Stop. Stop. Okay, undskyld. Tak, lort.